differentialligninger. En differentialligning, det er en ligning, der for eksempel kunne se sådan her ud. F mærke af x, den afledte funktion til en eller anden funktion, er lig med funktionen selv. Det skriver man jo sådan her. F mærke af x er lig med f af x. Man kunne også godt skrive det som y mærke er lig med y. Og der er også en tredje måde. Det kommer jeg tilbage til. Men lad os lige først kigge på en ligning som denne her. Jamen, det er jo netop en ligning, så der er jo en eller anden løsning til den ligning. Og ligesom når vi har at gøre med en almindelig ligning, for eksempel lige skrive en op her, 2x minus 1 er lige med 3, så er der jo en eller anden løsning til ligningen. Der er nemlig et lighedstegn, som der også er her. Det er derfor, det er en ligning. Og det skal passe. Så man skal altså finde et eller andet, som man kan sætte ind herover på x's plads, så lighedstegnet kommer til at passe, og herover på f af x's plads og f mærkes plads, kan man sige. Fordi de her hænger jo nu sammen. Hvis først man har fundet sin f, så er det jo givet, hvordan den afledte funktion ser ud. Det skal vi lige se et par eksempler på nu. Men først kan vi lige løse den her. Her kan jeg afsløre, der skal stå 2, fordi 2 gange 2, jeg indsætter mit gæt, minus 1, det giver rent faktisk 4 minus 1, det er 3. Tjup. Herover kan jeg også godt gætte løsningen. For der er kun én funktion i hele verden, som man kan differentiere og så få sig selv. Og det er funktionen e i x'et. For vi husker jo, at hvis man differentierer e i x'et, ja, så sker der ingenting. Man får bare sig selv. Og det er jo præcis det, der bliver påstået her. Man differentierer funktionen, og så får man bare funktionen. Så man kan sige, at det, jeg gør her, er altså, at jeg tjekker mit gæt. Mit gæt var e i x'et. Jeg differentierer. Jeg fik e i x'et. Jeg er glad. Ligesom her. Jeg gættede på 2. Jeg indsatte 2. Det passede. Jeg var glad. Så jeg kan lige sætte sådan en. Jeg er glad. Også her. Når nu vi har at gøre med afledte funktioner, så kan jeg også formulere min differentialligning sådan her. Det y, det x er lig med y. For det y, det x betegner jo den afledte, hvis den uafhængige variabel hedder x. Så de her tre ligninger er altså tre repræsentationer af en og samme ligning. En differentialligning er en ligning, hvor den ubekendte er en funktion, og hvor den afledte funktion indgår. Jeg tager lige et eksempel mere. Vi kigger på differentialligningen. Y mærke er lig med 2y divideret med x. Vi kan se, der er tale om en differentialligning. For her er en funktion, og her er dens afledte. Når vi skal finde løsningen, så skal vi altså lede efter en funktion, der, når man differentierer den, giver 2 gange sig selv divideret med x. Det er jo rimelig svært lige at gætte, hvad det skulle være for en. Men det er nu ikke så eksotisk. Jeg vil nu påstå, at det er x i anden, der er løsningen. Og nu skal vi gøre rede for det. Vi skal gøre rede for, at det er x i anden, der er løsningsfunktionen hertil. Så hvordan skal vi tænke på den opgave? Jo, fuldstændig som her, hvor vi viste, at 2 var løsning til ligningen her ved at sætte det ind og tjekke. Eller som vi viste, at det var e i x'et her, som var løsningen til den, ved at sætte det ind her og tjekke. Jeg sætter altså bare x i anden ind her og tjekker. Tjek. X i anden differentieret. Det giver 2x. Og hvad står der så her på højre side? Der står 2 gange y divideret med x. Y er jo f af x, det er altså x i anden. Så her på højre side, der står der 2 gange x i anden divideret med x. Man kan sige x i første. Og x i anden divideret med x i første, det er bare x. Og 2 gange x, ja, det er bare 2x.
så det her, er altså lige med 2x. Nu kan vi altså se, at venstre side og højre side begge to giver 2x. Det er jo sandt, og derfor var det den funktion, der var løsningen. Jeg tager lige et eksempel til. 4x gange y mærke er lige med 4y. Det er en differentialligning, fordi der er en funktion og dens afledte funktion. Gør rede for, at det er funktionen 3x, der er løsning. Fx i 3x. Jeg har ikke plads til at skrive det. Vi sætter bare ind og tjekker. Tjek. 4 gange x, det er jo bare 4 gange x. 4x, og så gange y-mærke. Jamen, hvad giver y-mærke, hvis det her er y? Det giver jo bare 3. Men jeg kan godt lige skrive det. 4 gange 3x-mærke. Er lige med 4 gange y. 4 gange 3x bliver det så, fordi funktionen 3x er jo min funktion, jeg gætter på af løsning. Jeg skal altså vise, at det her passer. 3x differentieret var jo 3. Så herover på venstre side, der får jeg 4 gange x gange 3. Er det lige med 4 gange 3x? Ja, det er det. Fordi her er 3 faktorer, her er 3 faktorer. Rækkefølgen er ligegyldig, så det her 3-tal kunne jeg også bare gange med først. 4 gange 3 er 12, så her står 12x, og her står også 12x. Så den var rigtig. Det, der var rigtigt, var, at det her var løsningen. Det er klart, at man skal sætte flere ord på det, når man laver det som en opgave. Der skal man skrive, jeg kontrollerer ved indsættelse og regner. Bum. Så her skriver man, vi ser, at vi får samme resultat, derfor er det hermed vist, at 3x er løsningen. Og det kunne man også have sagt herovre.